Hej, mit navn det er Sianne Ferry. Var du også en af dem, der så med her på morgen-tv og så indslaget omkring det her system, der hedder Tension Release Exercise? Et system, som i virkeligheden er enormt nemt at lære, og når først du kan det, så kan du altså bruge det resten af dit liv. Systemet har vist sig at være hjælpsom ved forskellige lidelser. For eksempel sådan noget som stress, uro, søvnbesvær, også posttraumatisk stress. Og så er det også hjælpsomt ved sådan noget som angst og depression og forskellige fysiske, kroniske lidelser, som for eksempel rygsmerter, diskoprolaps, piskesmæld og også ved hjernerystelse. Og så er det rigtig effektivt, hvis man har været ude for et chok, altså en alvorlig hændelse, hvor man har fået et chok og et efterfølgende traume. Hvis du er blevet nysgerrig, så følg med her på min YouTube-kanal eller klik dig ind på min hjemmeside, som er sianneferry.dk.